Udskift blækpatroner i HP OfficeJet Pro 9130 printere. Udskift tømte blækpatroner med originale Hi-P-blækpatroner. Køb en ny blækpatron. Brug originale Hi-P-blækpatroner til din printer. Køb originale udskiftningspatroner fra lokale forhandlere eller fra HP. www.hp.com/go/sursupply. Tag en blækpatron ud og sæt en ny i. Udskift blækpatronen med en ny, original Hi-P-blækpatron. Tænd for printeren. Åbn frontdækslet. Løft patrondækslet. Vent indtil slæden ikke bevæger sig og er stille, før du fortsætter. Tryk på forsiden af patronen for at frigøre den og tag den ud af holderen. Genbrug den brugte blækpatron. Besøg hp.com/recycle for at genbruge den brugte blækpatron. Tag den nye patron ud af pakken. Sæt patronen sikkert ind i den angivne holder. Sørg for, at det farvekodede bogstav på blækpatronen passer til den på holderen. Gentag de foregående trin, hvis du skal udskifte de andre patroner. Luk patrondækslet. Luk frontdækslet. Find flere nyttige videoer på vores HP Support YouTube-kanal.